Svendborg Kommune har brug for en ny erhvervspolitik. Vi vil gerne have velfærd, men velfærd kræver arbejdspladser. Private arbejdspladser. Det er de private arbejdspladser, der giver det skattegrundlag, der finansierer vores velfærd. Men Svendborg Kommune har landets tredje laveste antal private arbejdspladser, og samtidig har vi landets fjerde højeste skatteprocent. Det er blandt andet derfor, vi scorer så lavt, når det gælder erhvervsklima. Og måske er det også derfor, vi har så svært ved at tiltrække nye borgere til kommunen. Hvis du også i fremtiden vil være sikker på, at der er et job til folk og penge til velfærd, så have det med i overvejelserne på valgdagen. Da caféskibet Sundance lagde til her i Svendborg Havn, fik det straks en velkomstgave i gåseøjne af Svendborg Kommune. Det var en regning på 240.000 kroner til parkeringsfonden. Initiativet døde som så meget andet her i Svendborg. Skatteprocenten er 26,8, landets fjerde højeste. Vi har meget store byggesagsgebyrer, fortovsafgiftsgebyrer, vi har parkeringsafgifter i hele byen. Kort sagt, man hiver pengene op af lommerne på borgerne og på virksomhederne. Det er ikke den vej, vi skal gå. Vi skal have lavere skatteafgifter, så der kan blive skabt arbejdspladser i Svendborg. Det er vigtigt, at den kommunale serviceydelser bliver leveret efter borgerens behov og til den rigtige pris. Derfor er vi i Liberal Alliance tilhængere af, at ydelser som for eksempel mad til de ældre og den personlige hjemmehjælp bliver lagt ud i privat regi, sådan så at borgeren får mulighed for at vælge, hvem det er, der leverer maden, og hvem der leverer den personlige service. Det giver også mulighed for, at borgeren kan lave aftaler om tilkøbsydelser. Det er jo ikke alting, der lige kan afgøres i en enkelt samtale med kommunen. Vi står her, hvor Svendborg Havn startede, og det er med Svendborgs erhvervsliv. Et erhvervsliv, som igennem århundreder har udviklet sig det, vi ser her omkring os i dag. Vi har det hele her. Vi har værfter, både nye og de gamle. Ring Andersen, som er en kulturminde. Vi har de gamle købmandsgårde, men vi har også deres efterfølger, DLG osv. Vi har arbejdspladser, både de gamle, malere, redere og de nye højteknologiske virksomheder. Og vi har et miljø, vi alle sammen elsker. Et miljø, som gerne skulle fortsætte. Men det får vi sikkert ikke mulighed for i fremtiden, hvis det står til Svendborg Byråd. For byrådet de har vedtaget, at vi her på havnen skal have en maritim byhavn. Og det betyder, at man blander virksomheder og boligheder. Man vil gerne give tilladelse til, at man kan bygge 1800 boliger på havnområdet. Men det vil vi i Liberal Alliance ikke være med til. Vi mener, at når man blander erhvervsliv og boliger, så giver det også nogle udfordringer for vores erhvervsliv fremadrettet. Og derfor har vi en holdning til, at ingen boliger på havnen.